Sådan der. Og badekarret er også med. Går vi jo så lige lidt rundt. Her kommer vi til Nikitas fantastiske badeværelse. Der er både toilet, bade og badekar er jo selvfølgelig, det er jo ryddet væk. Og oppe i loftet skal vi lige kigge en gang. Sådan der. Og så er det så viewet ind i kombination køkken og stue. Og der er det famøse lille petit vindue ud til det i køkkenet. Og her har vi har vi jo Bettina og Pixeline. Og derude hvor Bettina står, der er så en altan. Så går vi videre ind i stuen og ud til soveværelset. Men jeg vil lige vise den store radiator, der er der, som så kommer væk, da der kommer gulvvarme. Så kan du vise skilvæggen her på. Ja. Så skal vi lige dokumentere soveværelset. Og der er de begyndt at tage gulvet op. Og det er så vejen her, som er befærdet, men der er termoruder i, der er nye. Og her, det er endevæggen. Den skal de så have isoleret. Og alle dørene, jeg ved ikke, de har taget karmene ud af det hele. Og her der står de ude på altanen. Prøv lige at åbne altandøren, hvis du kan, Carsten. Og det er så altanen. Og der er plads til, at man om sommeren kan sidde og få to stole og et lille bord. Og det er det. Og så er lige lidt udsigt ude for, eller her fra lejligheden af. Så man lige kan danse et indtryk. Der er græsplæne hernede. Så det er fint. Og der I kan høre fuglekvider her i baggrunden. Så der er ikke, så man kan se nogle biler og så videre. Og så maskinparken, siger Carsten. Det er professionelle bygfirma, der er i gang her. Her er det store vigtige typer og bagnetsave. Det der ligger herovre, det er den famøse væg ind til køkkenet. Og det er lavet af halm. Det er massivt halm. Altså meget har jeg skulle se, men jeg har aldrig set en halmvæg. Aldrig. Kan du se, hvis der gik i det her hus, så skulle det sådan her. Og jeg er meget imponeret faktisk over vinduet. Nu er bordet i vejen, så man ikke rigtig kan se det, men der er faktisk vinduer for neden også. Og der er Bettina ude, og hun har pudset vinduer, kan jeg se. Så der kommer lidt mere lys ind. Sådan, så kan man bedre få en opfattelse af vinduespartiet.